Hvad så? Ringelærer, og velkommen tilbage til en anden Minecraft-video. Denne gang, der skal vi fortsætte lidt på vores Let's Play, det er Minecraft, og jeg er tilbage i vores hus. Længe ventet. Det har været lang tid, siden jeg lavede en episode sidst. Jeg har ikke rigtig haft tid, men skal lige sætte sig sammen, I ved. Så hvad er det, der er vores hovedpromisser i dag? I hvert fald så skal vi noget af det stensorteret. Måske skal vi også fortsætte på vores lagerrum, og måske skal vi lave vores pion farm. Selvfølgelig skal vi ned og mine lidt, det kan vi ikke komme udenom, fordi vi er begyndt at komme lavt på de her ressourcer for mining. Selvfølgelig har vi en mineral. Hvorfor har vi en mineral? Det virker sådan lidt åndssvagt. Men og kort så er vi også. Nå ja, for helvede, det er fordi vi boede i et andet hus før, der lå sådan en 1000 blocks væk eller sådan noget. Nå ja, men det skal vi lige komme til over. Så det er bare, at vi skal gå lige i gang med at gå ned og mine. Og så skal vi finde ressourcer. Sidste gang, hvor jeg havde mine, der kan jeg huske, at der var så mange mobs, jeg kunne være her. Så nu skal jeg se, om det er blevet bedre. Jeg ved ikke, der må være en spawner eller noget, der er gået bug, fordi der er simpelthen så mange mobs her. Så egentlig, den er på difficulty normal endda. Hov, ups. Kan det ikke være på, kan det ikke lige få lov at være på easy? Det er lige mobs, der lige drømmer mig simpelthen til vandet. Nå, skal vi se, om der er landet. Wow, det var der. Så vi ikke hugge noget der. Så når mining, det er jo så kedeligt at sidde og glo på. Så det kan godt være, at jeg springer lidt en gang imellem. Bare lige for, at det kan gå lidt hurtigere, så vi kan komme i gang med nogle egentlige projekter. Så men de ind i projekter, det er vores lagerrum, det er vores pionfarm, det er måske en udvidelse af vores medieværksted. Det mangler en armbold, eller, men fik vi ikke armbolden? Jo, men så mangler det en armbold mere. Bare fordi jeg kan. Jeg ved det ikke, jeg tror jeg vil finde på et eller andet, som vi har virkelig brug for. Men, altså, en armbold har vi ikke også brug for den. Oj, hold op. Hold op, du gør det forberedt på mig. Hold op. Kom her. Så jeg ham der. Hans store rustning, han så i juggernaut suit. Ah. Så vandt vi det jo hører, ikke være for at vinde over mig. Se, vi kan ikke, vi skal nok op efter nogle fakler, tror jeg. Ja. Det skal vi helt klart. Hvor meget holder den der til? Skal jeg lige finde ud af. Den holder til 347 slag. Det er fint. Det er rigeligt med items, vi kan bruge til vores let's play op. Super. Vi skal bare have kullet med, fordi kullet det kan vi bruge vores ovne og sådan noget. Jeg kender meget til, at det der med kul er det årsag, men bare meget tit, og så bruger man det ikke, og så viser det sig faktisk, at man skal bruge det. Så kul, det kan godt være, at det er sådan noget døb, det gider ikke mig. Men det skal man altså. Ellers så kan man ikke få kuglet ting i ens ovn og sådan nogle ting, så husk det. Der er jern her. Super. Jeg skal bare lige efter noget fakkel noget. Ja. Nå, jeg tænkte nok, at jeg mister liv, og en zombie. Zombie, kom så. Så. Allerede 20 stykker jern, det er ikke værst. Det er level 30 eller muligt. Wow. Så til dem af, der er nye kommentarer her, så kan jeg forklare jer, at det er lidt en peaceful serie. Jeg kører med mobs og sådan nogle ting på easy diff. Men jeg skal se, hvad jeg finder ud af. Ja. Men jeg har sat den til, så jeg ikke mister items, når jeg dør og sådan nogle ting. Og det er ikke fordi, det er noob. Det er simpelthen fordi, at jeg har tænkt mig at lave en serie, som alle andre ikke laver. Altså, I ved, en serie, hvor jeg har brugt nogle små in-game cheaties og bare spiller ren rosevejlet derfra. Jeg tænkte, det kunne være sjovt. Så det er Minecraft, det handler om.
Selvom det Minecraft meget er en serie, som meget bygger om omkring Minecraft-værdier, og det er rent rå Minecraft, hvilket betyder, at jeg installerer for eksempel ikke sådan noget som mods og sådan noget lige endnu. Gravel. Det kommer nok. Så vi fik nogle fakler. Vi skal også se, kan vi måske få plads til en... Det var et meget, meget hårdkogt rum, jeg har der. Vi kunne måske prøve at lave et rum her, hvor vi kunne lave en pion farm. Eller vi kunne lave, vi kunne gå derover og lave den over på den anden side. Det kunne vi også. Vi kan også prøve at fjerne noget inde bag den der glas på et tidspunkt. Fordi vi skal nok have bygget ud den vej. Det vil nok være nyttigt for vores vidne. Fordi så kan vi lave et eller andet rum derude, eller andet, jeg ved ikke. Vi kan nok finde på et eller andet. Jeg tænker på, at jeg skal have en lidt anden stor melon og græskarfarm på et tidspunkt. Men jeg har ikke græskarmeloner quite yet. Men det får jeg nok snart, så... Man kan aldrig... give for meget, jo. Så. Krudt. Det er sådan noget, de fleste af mine venner har i røven. Okay. Så bruger jeg også min resource pack, som renamer mange af de ting i det Minecraft til et eller andet. Ikke mange, men nogle stykker. Det, jeg tilbygger det en gang på, hvis jeg lige keder mig lidt eller sådan noget. Den bliver, lige snart den er helt færdig, så bliver den udvidet til offentligheden. Og dø! Skidt. Ham, jeg set det med, hvad det er? Jeg har været her, men jeg ved ikke, hvad det er. Wow. Ja, jeg har været her, men det er nok en god idé bare lige at bruge mine fakler på at lave lys. Og så bare hug det, jeg kan finde. Det vil meget være en episode, hvor det bare går op i mine. Og det er kedeligt at se for nogen, så det kan godt være, hvis I ikke bryder jer om at se mig mine, alle dine ingredienser, skal bruge næste episode, så behøver jeg ikke at se videoen. Jeg tvinger jer ikke til noget. Alle dem, der er nye, kan selvfølgelig bare lige se med for at se, hvad det går ud på, men altså... Så det er altså det. Jeg tror, der vil være mere det Minecraft i næste episode, end der vil være den her. Det er lidt fordi, at det Minecraft har endnu en værdi, og det er, at jeg går meget op i at prøve så vidt muligt at optage alt, hvad jeg gør, og absolut alt. Jeg laver intet på den her Let's Play, når jeg ikke optager. Jeg mener det. Jeg laver intet. Så når jeg ikke optager og bare sidder og hygger mig, så laver jeg intet på den. Og det er der mange YouTubers, der lige laver lidt preparation for næste episode, som at gå ned i minen eller sådan noget, men det gør jeg ikke. Så det er endnu noget, værdi noget, jeg forsøger at beholde så vidt muligt. Og så forsøger jeg naturligvis at spille på den måde, jeg vil spille på. Og jeg er ikke, yep, en gang imellem, så laver jeg sådan nogle forslag i det. I kan for eksempel godt sige, ved hvad, jeg synes der skal du have en farm med den. Og så synes jeg, at du skal udforske lidt mere derovre eller sådan noget. Det kan I godt skrive til mig, så kan du godt være, at jeg gør det. Fordi at jeg lægger ikke mærke til alt det, I lægger mærke til selv. Sådan er det jo til. Wow, shit. Kan vi ikke snakke om det? Jeg har virkelig ikke lyst til at slås. Når du vil slås, vil du åbenbart alligevel, hva? Kom ind. Jeg er seriøst bange for dig. Okay. Han døde. Super. Men der er meget kul hernede. Det er jo helt vanvittigt. Altså, vi er jo i Cold Universe. Ah! Wow. Hvor kom du fra, lille svampe? Ej. Det er, hvad, kan I se, hvad jeg mener med, at der er mobs hernede, sådan ud over det hele? Når du springer i luften, ja. Don't care. jeg kan lige prøve at se, om jeg kan finde... Hvor spawner du? Altså helt seriøst, alle de mobs der, ikke? Hvor fuck spawner de? Fordi at, altså, de... Jeg har absolut ingen idé, what so. Jeg dør! Jeg skal op herfra. Jeg skal op herfra. Altså, jeg ved ikke... Jeg er nede i Herobrines cave eller sådan noget, men der er bare mobs ud over det hele. Jeg bliver bollet af mobs, for at sige det rent frækt ud. Det er vanvittigt. Hvor kommer de fra? Hvor spawner de? Der er jo lys over det hele, for pokker der. De spawner bare lige der, hvor de kan.
Det er også dag op ovenpå, tror jeg, så... Der er ikke så meget i den maskine. Nå. Lad os få nogle af de ingredienser, jeg har. Jeg mener ikke, jeg er nødt til at hugge noget jern. Jeg tror bare, jeg har hugget noget kul. Super. Det her, by the way, det er en mesolokists autokugger. Nu er det ikke min opfindelse, men jeg ved ikke, hvem der har opfundet den, så jeg kalder den bare mesolokists autokugger. Men den kan rigtig hurtigt stege, eller kuge, eller brænde, eller hvad man kalder det, rigtig meget. Så det er, den er helt vildt ideel, hvis du har et eller andet, et eller andet survival, og du har en hel masse ores og sådan noget. Den virker også, hvis du har nogle mods, som Dungeoncraft eller sådan et eller andet, som der også har rigtig mange ores indbygget med i det, fordi at den kuger det rigtig, rigtig hurtigt. Men jeg tænkte, vi skulle bruge noget af det her jern her på at lave lidt rustning til mig. Starter med en hat, og så går vi nedad. Jeg tror bare, vi... Sådan der. Godt så. Vi mangler ikke ret meget, og så kunne vi have lavet nogle leggings. Ja, der slutter nogle boots, men whatever. Det går nok. Så nu tror jeg bare, at vi skal også udgrave lidt herind. Jeg tror ikke, at der er synderligt meget, der skal udgraves, fordi at vi har jo den her nifty ravine. Rigtig miski, hvis den er. Jeg er lidt snottet syg. Jeg har lige været syg. Det er derfor, jeg er sådan lidt snakker lidt sjov og snotter lidt. Men det kan vi vel alle sammen lige. Sådan der. Lys over land. Nå ja, så er det jo der, vi kan bruge vores nifty autocooker. Fordi at nu skal vi jo have den der, så bruger den to ovne på en gang, hvor den uddelegerer det half-half i hver, så den kuger faktisk to på en gang. Og det er jo så smart. Altså, du drømmer ikke om det. Sådan lige netop, som vi skal se ud. Så bliver det nat. Det er super. Så nu skal jeg se. Jeg tror, at jeg skal fjerne den der væg i hvert fald. Det er fordi, at jeg skal lave gulv herude, stengulv herude, og så skal jeg lave stengulvet herom på den anden side der. Fordi så skal jeg have en dør der, så man kan komme om på den anden side af det der pink glas, der er der. Og jeg tænkte, at hvis vi kunne montere noget pink glas fra, som er mit speciale, fra den her farm og ind derind, det ville være så super. Så hvis jeg fjerner alt det der, og så bare går ud og hugger noget sand. Nu skal jeg så lige sove om natten og komme ud og hugge noget sand. Og så kan vi bare lige montere noget pink glas her. Kan jeg prøve at fjerne alt det der. Sådan der. Jamen, men det er jo super. Det ser godt ud af det her. Og det der, det er knap så godt. Whatever. Det går nok. Vi skal se, hvor langt vi er med vores... med vores sten, vi gik ind og kunne ud herinde. Ja, det går fremad. Kan vi måske hugge noget sand, mens vi venter på stenet. Sådan der. Det skal vi have en skål til. Jeg mener ikke, jeg ejer sådan en. Jo, jeg ejer noget. Okay, jeg kan godt lave bus. Bum, bum. Sådan der. Så skal vi bruge bare et par stykker af det her. Dengang jeg boede et andet sted, boede ude i sådan en ørken, det var helt forfærdeligt. Hvis der var en ressource, jeg manglede på det tidspunkt, ikke? Så var det 3. Ja, du er sindssyg. Og der fandt jeg den der roofed forest, som jeg bare lige kunne hugge alt det der dark oak træ ved. Ikke værst, by the way, jeg synes, det var okay. Nu, når jeg ikke bor i en ørken, der mangler jeg sand for den helt store guldmedalje. Men jeg tænker lidt at fjerne den ø, der står derude faktisk fuldstændig. Og så rip den for sand og dirt og sådan noget. Sådan der. Vi skal bare fjerne alt det der, fordi vi skal nok bruge en stack eller sådan noget. Og det er jo lidt meget egentlig, når man ser på det på den måde. Så se, det er 30. Super. Jeg ved ikke, om der er sådan noget
overflow nedenunder. Du ved, sådan noget, hvor man bliver suget ned under vandet og sådan noget. Alt det der fuck. Jeg tror, jeg har en halv stack nu. Eller lidt over i hvert fald. Så skal jeg bare lidt mere. 46. Super. Så er der næsten. Skal vi lige vente på, at det er inden for det kunne. Åh, jeg drukner. Jamen, det er super. Så 53, 54, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og så 61. Ret? Ja, der er 62, 63 og 64, sådan der. Nu drukner jeg igen. Jeg skal op herfra. Jeg drukner. Så ædelig mit det der. Køer, dem kunne jeg heller ikke finde nogen af. Det var helt sindssygt. Jeg ledte og ledte og ledte og ledte, men jeg fandt altså bare ingen køer. Det er helt vanvittigt. Jeg skulle bruge køer til... Jeg mener, der er nogle køer derude et andet sted, vi skal bruge, når vi skal lave en kofarm eller en farm, hvor vi kan opdrætte køer. Skal se. Jeg putter den ene her lille derind, og den anden her lille derind. Skal vi se. Okay. Det skrider fremad. Vores anden vild, den står stadigvæk der. Jeg mener, det der er det gode ved at rename dine værktøjer, det er, at det ikke kommer til at koste ekstra XP, når du skal reparere dem. Jeg kan selvfølgelig ikke reparere den der, for jeg ligger igen med nogle diamanter, hvilket er lidt lort. Og den er ved at gå i stykker. Men det er fint nok, for jeg er egentlig ikke, altså... Den er egentlig ikke så nødvendig for mig lige nu. Jeg skal lige høste mit korn her. Super. Så skal jeg lige vente på, at vores dag, det her ender, det bliver færdigkugt. Der går ikke lang tid. Så imellem sådan, så vi har der noget glas. Det er jo super duper. Så skal jeg se, hvor meget farvestof har, hvor meget pink farve har jeg. Jeg har 6 pink glas i forvejen. Og så har jeg en pink dye. Jeg har også 11 glas der. Så har jeg pioner, masser af dem. Og det er der, vi skal have en pionfarm, fordi jeg skal bruge vores pink glas, og vi skal have en farm, hvor vi kan så det der pink glas. Og jeg tænkte, at den pionfarm, den kunne vi ligge her. Så nu fjerner det der, så kan vi måske på dirt her i stedet, og så bare så alle pionerne der, lige foran det pink glas. Har vi dirt? Hvor vi har? Er noget der? Vi har en stack der, det kan jeg bruge. Så jeg plejer altid at være den der populære, når jeg laver factions på server og sådan noget, så kan man jo se, hvor godt det går. Sådan der. Så skal jeg lige have, der er en anden cave der, sådan en water cave. Skal jeg også ind til. Skal vi se. Oh, den der, og den der, den skal jeg bruge. Det gik jo meget hurtigt med at cook det her, synes jeg. Fantastisk. Så skal vi have det her, nej. Det må jeg fikse. Sådan der. Så skal jeg have lavet det her, sådan at det ser godt ud og plan ud, du ved. Jeg ved ikke rigtigt, hvad jeg skal have i det her rum egentlig, udover pionfarmen. Jeg er lidt i tvivl. Men jeg tror, endelig vi får den der pionfarm op at køre. Hvilket jo egentlig er super. For den er godt nok længe ventet. Så skal vi selvfølgelig også lige have loftet her, I ved, planet A. Jamen, det ser godt ud der. Vi skal nok også have lidt mere glowstone, hvis vi har det, til at plane A med. Pionerne. Jeg ved, at jeg placerer lige det der glas der først. Det skal jo stå her, og så skal jeg bruge rigtig meget af det, så har vi... Vi har kun en af de der dumme dice, har vi pioner. Jeg mener, at jeg tog pionerne har jeg på mig. Jeg tror bare, at jeg indtil videre skaffer i hvert fald så mange her. Bum. 32 glas. Men det er jo super.
Jeg tror måske, at, at vi kan gøre sådan her. Ja, det ser godt ud det her. Det ser så godt ud. Så sår vi bare lige pionerne. Måden man farmer de her pioner på, er faktisk forbløffende simpel. For det første skal du bruge bones, dem har vi. Selvfølgelig, du skal bruge bone meal. Det du gør, det er, at du laver bone meal. Og så går du egentlig bare ind og højreklikker på pionerne, eller pionerne her. Og så sår du en pioni. Så vi bruger bare lige alt det her, vi har her på. Boom. Så. Fint, jamen så er det jo lavet. Nu har vi nok dig i hvert fald. Vi har vores pionfarm going. Og det ser ovenikøbet godt ud, også ind fra den anden side. Vi skal også lige have det der. Jeg ved ikke lige, hvad det er. Hvor blev det af? Vi laver ikke en. Vi laver en sten på, som vi får det der indordnet med. Jeg kom lige til at lave den der, når den hedder en cultivator. Med min, ja, stone cultivator. Så er der også det herinde jo. Det skal jeg lige prøve at se, om jeg kan komme ind og udforske lidt på. Fordi at det er jo en water cave, og der gemmer sig altid noget. Men ikke i det her tilfælde. Dammit. Nå. Tænker jeg bare, at vi skrotter ned her. Bum. Sådan der. Så op der. Nu har vi endnu et rum, og vi kan altid lave noget herinde jo, eller lave videre på det, eller sådan noget. Og jeg tænker, det næste skridt, det er at lave rummet, sådan at vi kan gå herud. Super. Så det skal jeg lige bruge noget træ til, og så er det vist set for den episode, efter vi har lavet en dør i det lille hul. Så I skal have tak, fordi I er med på den her video, og næste video vil der nok også være noget mining, fordi det skal vi helt klart bruge. Men jeg tror primært, at vi fokuserer på at bygge ud på vores lille base her. Det er jo begrænset på, hvad det er, man har brug for, når at, man ikke har nogen mods eller noget. Men stadigvæk, man har brug for en stor base, som det ser godt ud, og det er det, vi sådan går og laver på. Så jeg hedder Ulrik, og vi ses altid næste gang. Og tusind tak, fordi I så med på den her video. Og så er det kun at sige, like, comment, subscribe. Og så ses vi alle sammen næste gang. Hej hej.